Velkommen til vores lille intro ting her. Og det er jo sådan, at vi skal have svaret på alle de spørgsmål, som I har. Så Claus, vil du starte med at fortælle, hvem du er i den her sammenhæng? Det er jo så. Jeg hedder Claus. Har været nede på Hov nu i 5 år. Jeg plejer at kalde mig selv sådan et vadenglad ude indemenneske. Jeg har været primært brugt virkelig mange år i efterskolelivet i en idrætshal i forbindelse med gymnastik, men for 5 år siden, der skiftede jeg idrætsspor, og så blev mit primære idrætsvirke på efterskolelivet dykning i stedet for. Og det er bare utroligt fantastisk. Jeg bor i Malling, har et par børn og en dejlig kæreste og et lok hundevalpe, så skulle der komme væltende lidt børn ind siden af her, så er det fordi, at de simpelthen ikke lige kan holde sig væk, og har lyst til at sige, at jeg lige har et enkelt spørgsmål, men det tænker jeg ikke. Ja. I det 3. hold som instruktør, jeg skal have, så glæder mig utroligt meget til at komme i gang. Og ja, holdene de er vokset hver år, altså på os, og det tænker jeg, det gør I også. Ja. Preben. Jamen, jeg hedder Preben, og jeg er bare sådan en dykkernørd. Startede egentlig med fridykning, og gjorde en masse det, og undervandsjagt og sådan noget. Så blev det så til scuba-dykning, jeg kunne godt tænke mig at blive længere tid nede under overfladen. Og min baggrund er egentlig sådan meget åben, fordi jeg er instruktør i 3 forskellige organisationer, så det dækker på den måde meget bredt. Men ellers så vil I også måske komme til at møde mig, hvor vi skal arbejde med tegning og akvarel, hvis I hopper på nogle workshops der. Det gør jeg med også. Og så har jeg en baggrund som journalist. Jeg har sådan en halvtidsstilling ude på HMI, hvor det er mest dykning, og så er det forskellige vagter, og så er det nogle af de der tegning og akvarel ting. Jeg har i mailene nu, der smider jeg lige et link med til jeg har en YouTube-kanal og en TikTok-ting, som jeg ikke får passet godt nok, men der kan I se lidt om, hvad dykning jeg råder rundt med os. Og sådan noget. Så det er bare sådan, og dykning, det er jo bare det bedste. Der er ikke noget på siden af det, så det glæder jeg bare til, at vi skal i gang med sammen nu her. Ja, Claus, vil du fortælle om? Man kan sige, nu hvor I møder Preben med en pensel i hånden, så kan jeg også godt komme til at møde mig på lidt slapstick, som man kalder det, hvis vi skal lave en stor dans, lancier eller en kung fu dans eller sådan noget. Det skal være til, at vi får lov til at lave nogle fælles aktiviteter. Noget af det, som Preben skrev i velkomstbrevet, og noget af det, vi altid starter med i første halvår, det er sådan lidt en todel ting. Den ene, det er, at vi er ude at svømme i havet sammen. Så vi svømmer sådan 250-300 meter ude ved Egmontbroen. Og når vi har gjort det, så har vi en pause, hvor vi lige træder vand i. Altså, pausen er at træde vand i 10 minutter. Så vi har sådan en lille opstart, hvor vi ser, hvor vi er med svømning. Og mødes sammen der. Og så bliver vi også, og så får vi sat gang for at skreg, få den frem. Og vi har meget Preben lavet et stykke arbejde, jeg skal også arbejde inden. Ja, Preben? Ja, det er vigtigt med den der svømmeprøve, at I virkelig kan svømme de der distancer, og at I kan de der ting i havet. At I ikke bare lige tjekker det i en swimmingpool og siger, nej, men det går fint. Det er sådan en prøve, det lyder lidt hårdt, men det er det faktisk også. Det er en prøve, som vi skal igennem. Hvis I nu lige har ondt i ørerne den dag, eller ikke kan, og sådan noget, så finder vi ud af at gøre det en anden dag. Men jeres svømning skal altså være på det niveau, for at I er trygge i havet. For ellers så bliver det er simpelthen noget med sikkerhed. Så brug lige en halv time af jeres sommerferie på at prøve det ude i havet og lave sådan en tur. Det er nemt lige at gå ind i Google Maps og det eller andet, og lige se, hvor langt er det, eller bare ligge og svømme frem og tilbage. Så I lige er helt sikre på, at I kan. Vi har faktisk haft nogen, der har valgt at stoppe efter svømmeprøven, fordi de kunne ikke gennemføre det. Så det er sådan det er en af de få steder, hvor vi sådan er lidt firkantede. Det er altså lige omkring den der svømmeprøve. Ja. Alt i forhold til kurs og de ting her, dem bliver vi ved med at træne og lykkes med at komme mål med, når vi kan dem. Men det her med svømmedelen, den skal vi næle i starten af sommeren. Ja.
Så der har man altså en opgave derhjemme, sammen med online teori. Og det plejer også at gå rigtig godt. Ja, det gør det bestemt, og vi følges jo ad. Jeg svømmer, mig eller Preben svømmer med, og der står jeg på broen, og det er meget roligt setup. Og efterfølgende så kommer vi selvfølgelig ned omkring dykkerugen, eller så gør vi det før. Vi er jo sådan lidt afhængige af vejr. Og så får I jeres grej, og I kommer alle sammen til at have en plads nede i dykkerugen, hvor I har et helt sæt udstyr, som matcher til jer. Jeg kunne høre, at der var nogen, der havde dykket lidt i forvejen. Hvis man gerne vil dykke, så er det mere end velkommen. Ikke også, så får du plads til det, vi hænger det op. Har man lyst til at dykke med skolen, så gør man det. Der er også nogen, der har lidt masker med. Det skal faktisk bare være godt, at være noget udstyr, som passer jer godt. Og så kører vi med det hele sæsonen, hvor I har det. Første halvdel af året har vi jo stort fokus på open water. Og for sådan lige at danne lidt overblik, så kan man sige, at vi starter i svømmehallen i halvt hold. Og der kommer vi i gang med de første dele. Og så går vi til lidt lavere vand ned omkring Hov, og så rykker vi op omkring Aarhus. Og vi har hele tiden en opbygning, hvor der er plads til at være med, og hvor tryghed er stor fokus. Og at de kan få lært de der ting, som vi skal i det. Så til at starte med, ligger der selvfølgelig meget fokus på det der open water-delen. Når vi så har kommet stille og roligt ind i den, så begynder vi at åbne op med lidt flere dyk, altså lidt andre dyk, over mod det, der hedder advanced open water. Hvor vi har et Halloween-dyk som vores natdyk. Vi er nede i Lillebælt for første gang. Så vi har også tur til Aarhus nede i Lillebælt og kigger på noget dybdedyk, måske noget strøm. Vi har arbejdet med noget navigation omkring HMI. Og alt efter vejr og hvordan forholdene er, så kan det være, at der er en lille bådtur i spil her også. Men der har vi jo spillerne i. Så efterhånden så rykker man over mod vinterhalvåret. Og der på et tidspunkt så bliver temperaturen på en måde, hvor vi ikke kan være ude i vandet længere. Og så skifter det altid sådan, at vi rykker fokus ind mod svømmehallen. Og derinde der plejer vi at rulle lidt forskellige temaer. Vi plejer at have lidt fridykning. Der plejer at være lidt teknik, findeteknik. Der plejer at være mulighed for at prøve noget tørdragt af. Vi har også noget svømmetræning. Så vi har lidt forskellige temaer, der kører ind over, altså op ved Egmont, hvor vi har en svømmehal tæt på. Og så er der også en teoridel, hvor der er førstehjælp, og hvor vi går i dybden med noget af det der, som hedder med til advanced. Og der er også en del selvstudie i det der, hvor vi har forsøgt at udnytte nogle af de varme perioder i vandet ved at komme ud i havet og bruge nogle timer der. Så er der lidt selvstudie, og selvfølgelig også klasseundervisning i forbindelse med dykkerteori, men vi laver en kombi hen over vinteren, og det er knap så intens der. Man kan selvfølgelig også sige, at, og det glemte jeg lige til at sige til at starte med, at vi gør faktisk en del ud af at udnytte muligheden for at komme ud i starten. Så lige når vi starter op der, så ligger vi fra land, hvis man siger det på jysk, med dykning. Så den første periode, der sker altså ret meget. Og så har vi samtidig oplevelse af, det er jo, er det så meget hele året? Og der kan man godt slappe sådan lidt af i. Det er lige en periode, hvor vi lige er i svømmehal, lige ude i vandet, mens vi har gode temperaturer. Og vi træner meget på det open water. Og så finder det et andet leje. Og der sker også det, at I bliver blandet på holdene. Så vi deler jer i 2 grupper. Vi er jo 18 på holdet, så 9-9. Og så har vi lidt mindre hold og mere fokus. Men når vi er et godt stykke med open water, så mødes vi igen som gruppe, og så er vi alle 18 sammen. Så man kommer altså ikke til at køre i de der hold gennem hele året. Vi får en blanding lige til at starte med. Der kører vi ned i ret små hold, der er fokuseret der. Ja. Så altså, vi kommer så igennem, eller ikke kommer igennem, altså ovenpå en god vinter med teori, førstehjælp, fed undervisning oppe i svømmehal, så kom vi ud i havet på et tidspunkt. Og i år der var vi så heldige at have fantastisk vejr til Dive Against Debris. Altså vi startede i havnen nede i Hov og samlede affald og lavede en del der. Og så fik vi båden i gang, og så begynder dykken sådan stille og roligt at starte op der. Og så går der faktisk ikke ret længe inden. Altså så kom vi på den 3. tur, eller skal man sige, først ved Aarhus, så var vi lidt i Lillebælt med noget deep. Det har vi været i efteråret. Og så kom vi i nærheden af Gamle Aalborg, hvor vi har en tur med overnatning, vil jeg sige. Ja. Og måske er der nogen, der har været nede på omkring Gamle Aalborg, men det er utroligt. I år har vi været der, og det er et fantastisk sted at være.
Der er bådedyk, der er strøm, der er dybde, der er rev, der er virkelig mange muligheder, der kan foldes ud dernede. Og skal jeg lige se min lille liste. I forhold til noget af det, jeg ikke har nævnt, det er selvfølgelig også, at vi lige uden for Hov herude, for ikke så mange år siden, der blev der lagt 3 stenrev. Så altså, vi har et husrev tæt på Egmont Højskolen, og så har vi oppe ved Dyngby et virkelig stort rev, og så ligger der et rev syd for havnen også, hvor vi har lagt en dykhed for tid siden. Så det er jo også noget af det, I kommer til at se. Og i år har vi også haft et lille fokus på arkæologi, maritim arkæologi, eller ikke fokus, men der har været nogle forskellige i projektklassen, og nogle af dykkerne har været ude at kigge lidt på, og det er faktisk sådan, at under vand, så er der nogle stenalderbopladser, hvor man stadigvæk kan være heldig at finde nogle flinteskær og nogle afslåen. Så vi har altid sådan et, altså der kommer altid en eller anden skæv vinkel ind, eller et eller andet. Og jeg ved ikke hvorfor, men det opstår altid i løbet af året. Og så bliver det som regel fanget. Og så kommer vi i det. Og i år har det været det der med arkæologien. Så har vi også plantet ålegræs, for eksempel. Vi har lavet en dykkekæde, vi har haft et projekt nede i havnen. Så der er altid sådan nogle ting, som rykker ind i løbet af året. Ja. Så udover det med udstyr og det vi har hernede, så kan man sige, hvad skal I have med som dykker? Altså hvad er et must? Og et must er jo, altså piger, det er dejligt at have en badedragt med, så man ikke lige har været så meget i det. Og det er ret praktisk, når vi skal starte op i svømmehallen med udstyr og det der, at det man har noget, der sidder tæt på kroppen, og man kan trække udstyr af og på, uden det flagrer alt for meget. Og så drengene, det er jo speedos eller badeshorts. Ja. Og det er sådan set det. Så er vi klar på at komme i gang. Og hvis så I får leveret nogle rigtig gode oplysninger til Preben i hans skema, det skal jeg nok fortælle om senere, så rammer vi tæt på de fleste. Rammer vi ikke i første hug, så passer vi udstyr til, så det bliver godt. Ja. Og så kan det være, at du med den intro, Preben, sige lidt om oplysningsskema måske. Ja, det vil jeg lige tage over på. Det er meget vigtigt. Undskyld. Nu kan jeg faktisk se, der var en, der havde hånden op der. Anna. Måles. Ja. Men det kan også være, det spørgsmål til sidst. Det, hvis I hellere vil det. Nej, kom frisk. Nå, det var bare lige i forhold til den der svømmeprøve der, som, altså hvor store bølger og sådan noget skal man forvente? Altså det er jo lige i forhold til at lige få trænet. Altså, du skal ikke forvente, at der er bølger. Hvis der er nogen, så vi går ikke ud, hvis det er mere end 25 cm. Det er småbølger. Okay, så det var sådan, at om det sådan var svømning mod strøm i bølger, jeg skulle bare lige sådan lige fornemme, hvor meget de skulle kunne. Det er svømning under rolige forhold. Okay, super. Og vi gør det jo nede for enden af Egmontbroen, som det hedder, og der har vi, det er lavt vand. Man kan ikke bunde, men det er lavt vand. Okay. Og det er sådan for lige at fornemme, har man prøvet at mærke tang på tæerne før, eller går man i panik, hvis der kommer en vandmand, eller det er lige, vi skal sådan lige have fornemmelsen af, hvor er vi henne i det her. Fordi det er jo meget anderledes, hvis kun har svømmet i. Vi har oplevet nogen, der reelt ikke har været ret meget i havet, eller ikke har været i havet før, og så bliver meget overrasket over, at der kan være liv ude i havet. Så der det er jo rart lige at have prøvet det. Og det er lige præcis det, vi skal. Så. Okay. Ja. Tak. Godt. Jamen, skal jeg springe i gang med oplysningsskemaer? Jeg har modtaget skemaer fra langt de fleste af jer, men jeg vil gerne lige have på jer alle sammen, at I lige får i den mail, jeg sendte, der var lige sådan en række punkter nede i bunden. Og det er fordi, vi kører vi har sådan et oplysningsskema, og alle jer, der har sendt information til mig, der har I fået, elever, der har I fået en mail, med, hvor I kan starte op med PADI. Det burde I have. Hvis I ikke har, så sig lige til. Men der er oprettet en profil til jer. Jer, der ikke har en profil i forvejen, så er der oprettet en profil, og der er frigivet noget materiale, så der kan I logge på. Så det skulle I have modtaget, de 9 af jer. Og Vilas, du må også gerne lige sende med dit PADI-nummer til mig, for så går vi lige ind og får det registreret ind i vores regneark, så vi har det med. I det her, der er også nogle dokumenter omkring helbred. Det har aldrig været et problem.
Men hvis der er nogen, der har nogle medicinering af en eller anden slags, det ikke plejer aldrig at være et problem, så skal man alligevel forbi lige at have det tjekket. Men det kan I se med de spørgsmål, der er. Der er 4 forskellige dokumenter. Det er også noget omkring ansvar og sådan noget. Og det er fordi, nu kommer vi ind i et amerikansk system, altså et PADI-system. Og det, ja, amerikanerne, de er sgu bare specielt med sådan noget. Og det, der står i dokumenterne, dybest set det hele, det er bare det hele, det er vores egen skyld. Altså de har ikke, og det er sådan en ansvarsfraskrivelse. Men de skal i hvert fald igennem, og I skal huske, at forældre skal også skrive under. Og har jeg sendt, der kommer der en parallel mail til de forældre, hvor jeg har modtaget e-mailadresser fra, der hvor I har sendt til mig. Så dem burde I have modtaget nogle af også, den vej rundt. Det der e-learning, som I så går i gang med, det kan I tage på en almindelig telefon. I kan tage det på en computer, en Mac, en PC, hvad som helst, men det er så nogle kapitler, I skal arbejde igennem, og det er en blanding af videoer og noget, der skal læses, og I skal regne med, det tager cirka 16, maks 20 timer og sådan noget. Og jeg vil virkelig anbefale, at I kommer hurtigt i gang, og allerbedst kommer i gang, inden I begynder at holde sommerferie. Der er altså nogen, der viser næsten hvert år, der skal bruge den sidste weekend, inden de skal på skolen til at sidde og lave det her. Fordi det her det er noget, I skal have lavet, inden I kommer ned til os. Hvis I regner i nogle problemer eller et eller andet undervejs hen over sommeren, så skriv til mig, eller ring til mig, eller alternativt til Claus. Så vil vi meget gerne hjælpe med at lige finde ud af, hvad det er, der sådan lige kan drille. Men det plejer at fungere rigtig fint. Hvis der er nogen af jer, der har problemer med ordblindhed, eller svært ved at læse nogle af ting, så kan Claus lige samle op på det, han kender det. Men der er nogen, der hedder det ikke Plexi, der kommer et nyt system nu her, som hjælper. Men det har aldrig været et problem i forhold til at få et dykkercertifikat, at ordene de driller. Det kommer der. Claus? Og vi har heller aldrig haft et år, hvor der ikke har været et eller to på dykkerholdet, hvor vi har taget de der læseudfordringer. Så det plejer at være sådan, at læseprogrammerne de kan fungere med PADI. Og vi får nyt program i år, det er så ikke prøvet. Og ellers så hjælper vi. Og vi har TEDx-videoer til nærmest alle emner, så endelig række ud, så løser vi det sammen. Ja, hvis der mangler nogle videoer eller noget, så laver vi dem sgu. Det gør jeg meget sjovt lige at supplere med, hvis der er noget, der driller. Det er sådan, det koster jo 3500 ekstra at komme med på dykkerlinjen, og det I betaler for, det er vores ture, det er et certifikat, og så er det nogle lidt ekstra timer, der går ind og dækker af de 3500. Og hvis du nu er ligesom Gustav og Vicky er open water i forvejen, så har I faktisk, hvis I er interesseret, så har I betalt for jeres advanced til efteråret. Så er den. Og de andre, der gerne vil have advanced, hvis I vil have advanced, det er ikke noget, I behøver, det kan tage stilling til hen ad året, så koster det 1.500 ekstra. Og det er jo noget, som typisk koster i hvert fald 3-4.000, hvis man køber det ude i butikker. Men vi har haft, i år har der været nogen, der har tænkt, nej, almindelig open water, det er fint for mig. Jeg bliver ved med at dykke open water, og så gør man bare det. Og så træner man bare videre og er med på alle de der træninger, vi har. Så der er stadigvæk masser af både dyk og hvad vi nu ellers kommer til at lave. Men det er noget, man tager stilling til hen over året. Med hensyn til forsikring, så skal I være sikre på, at I er dækket af jeres familieforsikring, fordi skolen har ikke nogen forsikring, der dækker elevaktiviteter på den måde. Jeg mener også, det er det samme med sejlads og sådan noget. Så det er jeres egen forsikring. Og det plejer heller ikke at være noget problem der. Vi har noget, der hedder en sikkerhedsinstruks, som I kommer til at gennemgå, og det binder lidt tilbage til et spørgsmål, som der lidt har været. Det er, hvornår dykker vi, og hvornår dykker vi ikke, hvis det blæser, og vandet, vi synes ikke, vandet ser rigtigt ud, jamen så dykker vi ikke. Hvis det er under 10 grader, så dykker vi ikke. Og der har vi sådan lavet en sikkerhedsinstruks, som hjælper os med at sige, jamen, hvornår kan vi dykke, og hvornår kan vi ikke dykke. Men den kommer vi også til at gennemgå en af de første dage, og det er en, der ligger inde på vores hjemmeside,
Jeg kan lige sende et link med i den næste mail til jer, så alle forældre også kan se, hvad er rammerne for det her. Og nogle gange, selvom vi ligger inden for rammerne, det kan godt være, at det ikke blæser helt så meget, som der står, men vi vurderer, nej, nu er der altså strøm, eller nej, nu er der, så dykker vi ikke. Det er altid det der med sikkerhed, vi pumper op i toppen. Og det er også derfor, i vores træning, der går vi ind og er i forhold til næsten alle andre steder, der er vi rigtig godt dækket ind i vores forhold mellem instruktør og antal elever. Men vi går aldrig over 4 elever, for eksempel. Og som regel ligger vi med 2 eller 3 elever, når vi er ude at lave noget. Så her i starten, der hyrer vi en ekstra instruktør med ind, så vi kan, så vi har den der super sikkerhed lige i starten. Og Vila, så skal vi på et tidspunkt lige have en snak om, fordi du er jo advanced, om hvordan du vil lede, om vi skal lave noget specialtræning med dig og sådan noget, men det er jo bare fantastisk dejligt at have så rutineret folk også. Og vi har altid gode erfaringer med at have den der store bredde, altså nogen, der aldrig har prøvet, og nogen, der har prøvet før, for så hjælper man. Det er rigtig dejligt at kunne hjælpe hinanden på den måde. Så det var sådan lige, hvad jeg havde på listen her af ting. Udenbart, Claus, har du noget, som vi skal, eller skal vi gå over til spørgsmål? Jeg synes, du er rundt i bredden. Er der nogen, der har nogle spørgsmål? Altså, der var ikke... Ja. Er der nogen, der har nogle spørgsmål til nogle ting? Der er en hånd op ved Simon der. Ja, kom frisk, Simon. Tak for det. Det er lige Simons mor, der spørger i forhold til forsikringer. Der tænker vi ved, bliver der i løbet af året dykning uden for Danmarks grænse? Vi tænker på den, om der er noget tur uden for grænserne, hvor det kommer på banen. Nej, det gør der ikke. Vi dykker kun i Danmark. Der er så meget at se i Danmark, og det er faktisk super godt, at du lige nævner det, fordi der er kæmpe forskel på at dykke i Danmark og så dykke i udlandet. Der er rigtig mange, hvis man har lært at dykke i Karibien eller i blåt vand, og hvor man ligger i sådan en tynd dragt og shorty, og så kommer man her hjem og skal dykke, og så pludselig så har du måske en dobbeltdragt på, og handsker og hætte, og så er alting, altså, og det er pludselig koldt, så er det altså noget mere besværligt at dykke. Men vi synes, der er så mange ting at se herhjemme, og så er der heller en grund til at brænde en masse energi af på, at vi tager til udlandet, fordi det er rigtig fint her. Der har været snak om at organisere ture og sådan noget, men det er vi ikke lige kommet videre med. Det er så fornemt. Tak for det. Det er også meget nemmere i forhold til forsikringer. Det er. Thomas? Står der en hånd ved dig? Ja, vi har et spørgsmål omkring, hvis man vil have sin egen våddragt. Har I så noget, man kan vil anbefale, eller jeg ved ikke noget om det? Det, jeg umiddelbart vil anbefale, det er, at I starter med det udstyr, vi har. Fordi så, du har den samme dragt hele vejen igennem, så alt er forbeholdt dig i det sæt, du har. Og så kan du prøve nogle forskellige, og så kan du se, hvad er det rigtige. Fordi skal man ud og købe gode våddragter, så er det ret dyrt. Jeg har købt en nu her lige til knap 5.000. Den her Nova Scotia. Og der synes jeg, det er rart lige at prøve en masse forskellige, så ved man, okay, det her det er det rigtige, og så kan man så købe den der, inden man lige får brugt nogle penge. Tak. Men altså, den dragt, jeg selv har købt nu, det er en Scuba Pro Nova Scotia 7,5 mm, som jeg regner med at dykke i nu, fra nu af så til, hele vejen hen over sommeren. Og det kan, samtidig så har vi også, der sidste år havde vi jo Marie på 71 og lige omkring 50 kilo. Hvor hvis man så, det var lidt svært at finde et 100% match, men så lavede vi en dragt til hende, så vi passede det til. Så der kan være en god idé lige sådan at finde ud af, og hvis det er sådan, at man ligger i det leje der, så har vi også samtidig passet dragt til, og så solgt den videre bagefter, som man havde. Så det er jo nogle af de der ting, som jeg sagde med, at vi skal have noget udstyr, der passer godt til jer, og noget, vi kan dykke med hele året, som bare fungerer. Så det er en god idé lige at prøve lidt af, og for at få den ind i, ligesom Preben siger der. Ja, og er der flere spørgsmål? Jeg kan ikke lige se. Jamen så, nede ved skov. Når han skal træne
og svømme i havnen eller ude ved havet her, er de i våddragt eller bare i badebukser? Det er bare i badebukser. Okay. Ja, det er bare i badebukser, fordi så er der ikke noget, der løfter op, og faktisk så går det også på, at man lige får sådan en vandfornemmelsen af, at man prøver, hvordan er det nu, at bare have svømmetøj på, og så afsted. Ja. Så det er en god familieaktivitet. Ja, du må godt invitere nogen med. Du kan have en sikkerhedsstykke op på kanten, ikke også? Man er afsted. Anna? Ja, jeg lovede lige at spørge for Benjamin, hvordan det nu var med den der eksamen, hvordan den foregik. Der er jo... En måde, som eksamen foregår, det er jo på nettet, og det er sådan, hvis man ikke vidste, når man skal ikke regne med, at man kan svare rigtigt på det hele. Men man kan tage den om flere gange, og vi har aldrig oplevet, at folk ikke er kommet igennem. Mm-hmm. Så der er masser af mulighed for, hvis man har læst alle kapitlerne og svaret på de spørgsmål, der er undervejs, så er det faktisk de spørgsmål, der kommer igen til sluteksamen. Så det er bestemt ikke noget at være nervøs for på nogen måde. Og ring, hvis der er noget, der driller. Ja. Og så har vi jo et lille knowledge review, som man kalder lige, når vi starter, hvor vi lige samler op på det, og hvor vi også er i dialog omkring det, hvis der er nogle tvivlsspørgsmål, eller hvor vi tager snakken på klassen her. Ja. Det plejer vi at have godt hånd om. Og ja. Andre spørgsmål? Jamen, så tror jeg da bare, at vi vil runde af lige så stille, og jeg forsøger på at finde den her optagelse og sende den til. Klipper den lige til. Start og slut. Og så hvis der nu er nogle spørgsmål, som vi tænker, det vil lige gerne snakke om i et mindre forum, så kan I jo bare lige vente med at logge af. Det er Claus og mig, der er det sidste, der logger af. Så bare bliv hængende, hvis der nu er noget. Men ellers så glæder jeg mig helt vildt til, at vi mødes. Men det vil være rigtig dejligt, at I sidste lige får sendt det der information umiddelbart. Kan I have en fantastisk god sommer. Og så selvom det er trist at pakke tage navnene af fra i år, Anne Døgehun, så glæder vi os også til at sætte nye navne på og få jer ind. Så der var lige en hånd op. Det er jo værd til at spise is. Jeg tror, det er det næste, der skal ske. Det er ud at spise is. Så tusind tak for nu, og vi snakkes og mailes og hvad der nu skal til. Vi må have en god sommer, så ses vi.